Jeg skal pisse. Okay, men så er det altså også din sidste gang. Det var dejligt. Maggie! Jeg skal ikke pisse mere. Hvad er der nu, Bella? Maggie! Jeg er herovre. Okay, jeg kommer. Maggie! Lad mig! Jeg orker fandme ikke at gå mere. Kom nu for helvede, jeg har ikke hele dagen. Du kan ikke fange mig. Troede, du sagde, at du ikke orkede at gå mere. Jeg skulle løfte dig ind. Har jeg noget, der er du så nemmer noget? Helt ærligt, så kom du med ind nu. Nej, der er mega swag herude. Jeg må være. Sæt mig ned. Det er fandme sjovt at være udenfor. Hvorfor ikke? Fordi at du hele tiden vil lege, og jeg orker det ikke. Fucking kedeligt indenfor. Jeg skal ud og pølle. Ej, jeg gider altså ikke gå ud med dig igen. Du kan bare pølle indenfor. Okay, jeg skal nok gøre det.